Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Jeg tror, det bliver ret fedt, fordi vi skal spille turnering. Mm. Er det noget, man går og glæder sig lidt til? Ja, det har været ret godt. Vi har lært en hel masse nye øvelser og alt så muligt, som vi ikke vidste, da vi var hjemmeløb. Frensøg. Vigo amigo. Kåre drenge. Først og fremmest, så skal de jo have det sjovt. Det er sådan set det vigtigste. Dernæst så er det også vigtigt, at de får et indblik i, hvordan man træner seriøst. Man træner hårdt, når man er på banen, og så kan vi slappe af og hygge os udenfor. Du blev glad, da du hørte, at du havde René Klok som træner. Ja. Hvorfor? Han er en god træner. Du behøver ikke fedt for ham. Mener du det? Ja. Okay. Er du også Real Madrid-fan ligesom Klok? Ja. Nej. Jeg skulle have valgt den anden interview. Nej, jeg skal jo ikke. Er det en tilfældighed, at to af holdene er Real Madrid og Napoli, og de alle sammen synger dit navn i deres kampråb? Det har noget med frokosten at gøre. Jeg har sagt, at dem, der har for mange Barca-fans på deres bord, der, de får frokost sidst. Så det har noget med det at gøre. Er det for fedt for Klok, at I har lavet det der kampråb? Ja, så dæmmer han lidt mere med os. Okay, er vi klar? Har I taktikken på plads, du? Ja. Kan du afsløre den på kameraet? Ja. Kan du afsløre taktikken på kameraet? Nej, den er for hemmelig. Nej! Connor, hurtig reaktion. Blødt ind. De spillede godt, de andre. De var hårde spilmåder. Det er en god målmand. Tobias, det hoppe. Tobias, god sting. Så er det Vias. Godt taget. Hvad siger eksperterne? Er de gode? Fint. Kan Hvidhold vinde over de to hold der? Ja, sagtens. Så er jeg hæppet på lige nu. Jeg hæppet blå. Okay. Ej, sort. Nej, blå. Vi er ikke helt enige om, hvem vi er. Blå, Napoli. Husk den pres! Nej, det er ikke nu. Det er en masse, hvor den er. De andre har jo bolden nu. Kom nu, gen pres! Det går rigtig godt her. Vi spiller rigtig godt lige nu. Hvad er stillingen i den? 1-1. Så du min tunnel før? Helt genialt, og så sætter den bare op i krogen. Nu er Superliga-spillere kommet og forklaret, eller og fortalt os, hvordan det er angriber, forsvar, midtbane, kant, målmand. Fik man ligesom lov til at høre, hvordan det var i deres barndom, og hvordan man kan gøre det, når man, hvis jeg nu selv spiller midtbane. Du har snakket med Martin Lindgaard, det var ret fedt. Vi fører 1-0. Vi spiller ret godt. Ja. Er træneren tilfreds? Ja, det tror jeg. Er du ikke? Jo, jeg er meget tilfreds. Det er ligesom at spillet, det er begyndt at køre lidt mere nu her, efter jeg skiftede lidt ud her sidst. Vi vandt turneringen. Hold lidt. Det er mærket. Ja. Tobias? Vi kommer lidt længere nede i rækken. Men hvad er det, der skal ske nu? Det skal vi frokost. Ja. Og der er en mand i midten, der også er glad. Hvad skal I have? Hakkebøf. Hakkebøf. Og kartofler. Og kartofler, ja. Det har været sjovt. Det har været hyggeligt. Der har ikke været nogen skænderi eller sådan. Det er nok, at man har fået nye venner og nye øvelser at vide, så man kan bringe med hjem til sin eget klub.